Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Vi har fået en ny spiller ind, Stanislav Lobotka. Hvad er han for en type? Jamen, central midtbanespiller dækker flere positioner, men ved et naturligt blik på sekseren. Er dygtig med bolden, dygtig til at vende og dreje, og dygtig til at sætte spillet i den første fase. Ung spiller, 20 år. Hvor længe har vi fulgt ham? Jamen, faktisk et stykke tid. Det er rent faktisk sådan, at vi var det samme sted på træningslejr i vinter i Belek i Tyrkiet, hvor vi tilfældigvis i gåseøjne havde et par folk ude og se en anden kamp, og det var så Trinsin, der spillede, og der var et par af vores folk, der observerede, at der var både en højreback og en central midtbanespiller, som vi havde et stilles godt øje til. Og nu er de altså så begge to her. Det ene er Ramon, og den anden er så Stanislav. Er der nogen sådan overvejelse bag det der med, at man så henter to spillere fra den samme klub i forhold til at få dem integreret? Sådan noget? Hvad har vi gjort os tanke omkring det? Jamen, altså som udgangspunkt, så hænger de to ting ikke sammen. Men man kan sige, at i det her tilfælde, jamen, så er det jo så et ekstra gode, kan man sige, at de også kan læne sig lidt op af hinanden i hverdagen. I en start i en ny klub i et nyt land, jamen der vil jo være dage og tidspunkter, hvor det måske ikke lige kører, som det skal, og der er det jo meget rart at have nogen omkring sig, som man kan læne sig lidt op af, og de to, de falder godt i hak sammen. Når man kigger lidt på Stanislavs CV, så har han jo også været inde omkring Ajax' ungdomshold. Hvad er det for en spiller sådan på niveau? Hvilket niveau er det for en spiller, vi får ind her? Ja, men igen, det her med at sammenligne liga og så videre, altså han har jo spillet fast på Trinsins hold, som blev mester og pokalvinder, og som lige jo har spillet Champions League-kval og knæben tabt til Steaua Bucharest. En spiller, som har allerede spillet 21 kampe, og som på trods af sin unge alder, men som selvfølgelig nu her træder ind i det næste U21 landsholdsfase her for Slovakiet. Så det er jo niveauet, kan man sige, og hvor det så lige præcis er i forhold til den danske liga, det må tiden vise. Altså, der vil være lidt integration, det er jeg sikker på, men det er en rigtig dygtig spiller, en rigtig dygtig teknisk spiller, som vi har fået ind. Men hvornår det ligesom bliver indfriet potentialet, det må vi lige også have lidt is i maven med.